godt, hvis man får sådan en rugbrød med smør på til sit blødkogte æg. Er det ikke nam? Nej, men nam. Vi er ved at spise frokost, og Amalie og Sofia har sagt, at de gerne vil have blødkogt æg. Så det har vi fået. Og vi har været og gå en tur. Jeg fik en skør idé, at vi skulle ud og have noget motion. Og Thomas han frøs. Thomas havde ikke hue på, og jeg tror, han har fundet sin vinterfrakke og hue frem her, da vi kom hjem. For det blev en meget kort gåtur. Så nu hygger vi med frokost. Og vi gad altså ikke at filme det. Nej, det var for koldt. Vi skulle bare hjem i varmen, ikke? Og have noget frokost. Og jeg tager hunden. Hvad siger du? Jeg tager hunden med håndklæder. Ja, Carla var blevet helt våd, ikke? Kan du godt tage dit æg? Og Sofia sagde, jeg vil have blødkogt æg. Og vi har lidt meget mere at lytte til, hvad Sofia vil have at spise, fordi Sofia er lidt tynd. Også hvad Amalie ønsker at spise, men... Jeg er ikke så kræsen. Amalie er ikke så kræsen, og det er vigtigt, at Sofia også får noget ordentlig mad. Udover slik og kage, ikke? Så skal man jo også have noget ordentlig mad. Og nogle gange siger Sofia, at det ikke er mad. Det er det ikke. Vil du ikke have salt og peber på? Jeg kan altså ikke spise blødkogt æg, hvis ikke jeg har salt og peber på. Okay. Peber, der er peber her. Hvis hun kan lide det. Bare hold den lidt oppe fra, når du gør det, så får du... Nej, det kan jo være, at jeg tager for meget. Nå, så hjælper far dig. Det er fint. Er det meget? Ja, det går nok. Det går nok. Og så tag et stykke bid. Og tag en bid af dit rugbrød med kærgården på. Det smager altså mums til. Fordi mor kan faktisk ikke lide æg, hvis ikke jeg har rugbrød med smør på til. Så kan jeg faktisk ikke lide blødkogt æg. Nu tager jeg lige det. Men far kan godt. Du behøver ikke rugbrød til. Nej. Nå. Må jeg se? Skal du have hjælp, eller? Nej, jeg tror godt, at Amalie kan. Det kunne jeg. Da du var lille, ikke også, Malte, så var det lidt svært for dig med det blødkogte æg. Ja. Nu er I heldigvis så store, I kan det hele selv. Jeg plejer at kunne. Hvad gør du selv? Jeg tror, det var blødt. Tag bare til lidt salt på med fingrene, ikke? Jeg skal ikke spise det der. Her med, jeg tager lidt salt og peber på. Jeg skal ikke spise det der. Nej. Så. Fik du noget? Ja. Nå, det kunne jeg bare ikke se. Det er som om, det sidder på dine fingre. Ja. Og der er også noget peber. Sikke, vi hygger herinde i varmen, hva'? Mm. Det var vist godt, vi kom hjem. Og vil I fortælle, hvad jeg har lovet jer bagefter? Fordi det blev en lidt for kort gåtur, og I kom ikke ned i børnehaven og lege på den legeplads, så lover jeg jer noget andet. Ja, Sofia. Er det nougat? Jeg lover jer. Det er rigtigt, at vi skulle lave marcipan og nougat i eftermiddag, ikke? Min blomme er meget blød. Ja, men putte lidt salt og peber på, det smager ikke så godt. Og lige nu ser Maja og Sofia noget tegnfilm. Men der er bare ikke lyd på, det vi skal filme. Åh, de der ikke ser altså godt ud, Thomas. Tak. Det er det også. Hvorfor er det ikke lyserødt? Det er da ikke lyserødt. Nej, det er det altså. Indeni. Er det? Det er gul indeni. Jamen er det derude siden? Det er hvidt. Det er lyst gult. Ja. Det var altså rart at komme hjem igen. Jeg ved ikke, hvad jeg tænkte på. Jeg tror ikke, jeg havde set ud af vinduet, hvor koldt det var, hvor meget det blæste, og hvor meget det regnede. Nej. Det var en god idé, du fik der, mor. Ja. Nej. Nej, det var en skør idé. Men det er, fordi mor synes, at børn har godt af at komme ud hver dag lige og få lidt luft. Ikke? Ikke det regn, hvad? Nej. Vi gik også kun, hvad? 10 minutter? Ja, højst. En lille kort runde. Far, han frøs så meget. Ja. Og hunden. Og Carla. Jeg er ikke rigtig. Så god til kulde. Nej, det ved jeg. Hunden har ikke jakke på. Det ved jeg. Nej, vi har da en jakke ellers. Men tror du, mangler lidt peber, gør du ikke? Jo. Kan man få noget bagefter? Noget hvad? Der er ikke mere. Nej, der var kun 4 æg tilbage. Vi må købe nogle flere æg, ikke? Men vi skal jo også lave nougat og marcipan senere. Men du må også få en rugbrødsmad mere. Yes. Men ikke mere. Ja. Mm. Du skal også spise din rugbrødsmad, ikke? Sofia, eller Malle, der også rugbrød til, hvis du vil.
Jeg skal se, hvad Carla laver. Skal du ud og tisse? Kom. Skal du ud og tisse? Kom så, Carla. Det er som om, hun står herovre. Kom. Carla, kom så. Kom så. Hun vil ikke ud i regnvejr, du. Det er også sjovt, hun aldrig laver noget, når vi går tur med hende. Hun skal altid ud, når vi kommer hjem. Skøre hund. Jeg tror, det er nok, fordi at hun vil hjem. Ja, men hver gang jeg går tur med Carla, ikke, så gider hun altså aldrig tisse eller lave noget på turen. Og når jeg så kommer hjem, så skal jeg lufte hende ud i haven, så gider hun godt. Det er da lidt mærkeligt, er det ikke? Lidt skør hund. Det er kukuk. Hvad er det? Det gør ikke noget. Det kan vi tørre bagefter. Jeg skal nok lukke hende ind. Prøv at høre, hvad hun kan skrige. Hun lyder ikke som en hund, hun lyder som en kat. Hun lyder seriøst som et barn, der skriger. Det er sjovt, for vores hund kan ikke finde ud af at gø. Vores hund, den kan kun finde ud af at skrige. Den kan ikke finde ud af at gø normalt. Den skriger bare. Hvad siger du? Ja, jeg skal lige lukke Carla ind. Hej Carla. Hun skulle ikke være ude det værd. Du have, skal jeg tænde for lyden for det tegnfilm der? Okay. Så kan I få lov at se lidt tegnefilm, imens I spiser.